Der var engang en dag, ude i en skov, hvor den kunne svinge sig og ring til planer, tage bananer, sådan når den kom. Hente rundt og lave sjov og æbbe sprang af hælde. Den kunne den altså sove, så den kunne svinge sig og ring til køn og uden at holde sådan for den. 4 bananer, 2 og 2 oppe over at vi er mange som der er store. Stue, du har altid lov til leg. Der var engang en deroppe, og der blev, når den skulle svinge sig fra gren til gren, og det var til sådan på den på. Og så gik det på, og vi er ligesom vinge sig fra gren til gren. Der blev til sådan på den på, og så sjovt gik det på. Jeg var lige sport, den kunne svinge sig fra gren til gren, og tage bananer sådan når den på. Hente rundt og lave sjov og æbbe sprang af hælde. Den kunne den altså stå, så den kunne svinge sig fra gren til gren, uden at holde sådan for den bum. 4 bananer, 2 og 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 2.